Det var egentlig meningen, at det bare skulle have været en helt almindelig kedelig påskeferie, hvor jeg skulle sidde hjemme og lave ingenting. Men så skete der noget, så fuckede alting op. Rune holder fest. Gør jeg det? Jeg vil gerne med til din fest. Jeg er en lille smule vild med Mia, men desværre så har hun en kæreste i forvejen. Hvem har vi her? Skal du ikke bag på min dame? Det gør jeg ikke. Så nu skal jeg ikke bare prøve at arrangere en fest, uden at min mor finder ud af det. Jeg skal også undgå at få tæv af Mias kæreste, Danny. Du er en flot fyr. Tro på det. Jeg hedder Rune forresten. Og det her, det bliver den værste påske nogensinde.